Her i skoven kan du finde mange forskellige træer. Her er nogle eksempler. Showtime. Det her er et ask, og så er det taget bladene ud. Her. Det her er et bøgetræ. Og det er en bog, den vokser på træet. Det her er et ahorntræ. Og de her blade. Og de her blade vokser på et ahorntræ. Det her var nogle af de træsorter, der vokser ude i den underlige skov. Skoven er også velegnet til romantiske gåture. Tag en dukkert i en forfriskende sø. Okay, ja, sådan. Dyrene har også stor gavn af skoven. Her i Ådikskoven er der også mulighed for leg og pjat. Er du en rigtig lille klatreabe? Så besøg klatreskoven. Her skal du nok få det sjovt.